Danny, din homie, Amarte, han skal en tur til Premier League. Hvordan har du det med det? Jeg er selvfølgelig utrolig ked af det. Vi havde et rigtig godt sammenhold med ham. Begge tror for Ghana, så selvfølgelig ked af, men selvfølgelig er der også et kæmpe skridt for ham, og det er utrolig glad for os. Så jeg ser frem til at se ham i CV'et. Jeg er selvfølgelig utrolig glad for hans vegne, men det er en stor spiller, vi mister, og en af mine gode kammerater ja, på halvandet år har han vist utrolig meget, så jeg er glad og også rigtig ked af det. Det er en god fyr, men lidt stille, så var han, han er altid en god fyr, så jeg ønsker alt det bedste. Hvad vil du savne mest? Jamen bare den her specielle, stille afrikanske fyr, som sådan altid ville gøre alt for sine holdkammerater, altid prøvede at og dulme med det hele og ligesom få alle ned på et roligt niveau af en 19-20-årig knægt, så det er imponerende, at han havde det overskud i sig selv. Så han lige siger til mig, at jeg skal slappe af i en ny NA, det kommer til at savne. Selvfølgelig kommer det til at betyde noget inde på banen, men hvad kommer det til at betyde for jeres bødekasse nu, at han ikke er her mere? Jamen, han betaler dem ikke alligevel. Han betaler ikke sin bøde alligevel, så jeg ved ikke, om det gør det værre, men ja. Vi har jo Kornet, så det er fint nok. Selvfølgelig stor betydning på banen går ud fra, men hvad med fra bødekassen? Hvilke betydninger har han så ikke er her mere? Jamen, han betaler aldrig, så det gør ikke nogen forskel. Så han rev bøder ind, men han betalte sjældent. Jo, han betalte faktisk her til sidste gang, hvor han, jeg tror godt, han vidste, han var måske på vej væk, så følte han havde lidt overskud i økonomien til at betale lidt af det, han skyldte. Ja, han er også blevet kåret til Ståles kæle dække her, Amarte. Hvad så nu? Jamen, der har vi kusk, så er ikke noget problem. Kusk. Sådan. Ikke dig? Nej, nej, slet ikke. Slet ikke, slet ikke mig. Kusk er kæledelen. Hvorfor Ståle søn? Der var et billede af Ståle også på hans skab, ved jeg. Ja, det tror jeg selv, at Ståle der hængte op. Med autograf og det hele. Jeg ved ikke, om han har taget det med. Det kunne selvfølgelig være en meget, meget godt minde for hans tid. Men Ståle havde altid et godt øje til ham, så det tror jeg, det var der, det kom fra. Og til sidst, hvordan vil du ønske ham held og lykke derovre? Jamen, jeg ved sgu ikke, om han vil bruge for held og lykke. En dygtig spiller, og jeg kunne godt se ham på spilletid i den klub, så jeg tror ikke, han har brug for held. Jeg tror, han har brug for alt det, han har. Godt arbejde og talent. Er du klar til at sende en guldmedalje over til ham til sommer? Ja, han må sgu gerne få min, hvis det er. Tak. Kampen sparkes i gang af Unibet.